Vi skal se på en eksamensopgave fra 2012, der handler om negativt ladet klorion. Og vi kan lige prøve at få styr på de informationer, der egentlig bliver givet i opgaven. For det første så ser vi på et almindeligt XYZ-koordinatsystem. Det er det, vi også kender som højrehåndet koordinatsystem. Og det betyder bare, at vi som sædvanligt kan bruge vores højrehåndsregel til og finde ud af, hvilken retning forskellige kræfter virker. Så får vi at vide, at vi har en enkelt ladet negativ klorion, eller en klor 37 ion, som bevæger sig på x-aksen i x-retning med en bestemt fart. Så vi kan lige prøve at samle informationerne. Hastigheden, vi får at vide, at den har en størrelse på 500.000 meter per sekund, den skal pege i x-retning. Det vil sige, at vi kan skrive hastigheden på som vektor på den her form med enheden meter per sekund. Så får vi også at vide, at vi har en enkelt ladet negativ ion. Det vil sige, at ladningen må være minus E, fordi E det er vores elementarladning. Og ud fra det her op, så kan vi så se, at der må være 37 protoner og neutroner inde i kernen af den her ion, og det er så det, der specificerer massen. Så ionen må have en masse på 37 dalton. Så langt så godt. Udover det får vi at vide, at den her ion den passerer igennem et hastighedsfilter, uden der sker en afbøjning. Så ingen afbøjning. Og når en ion bevæger sig igennem et hastighedsfilter, uden at være udsat for en afbøjning, så er det det samme som, at den resulterende kraft på partiklen, i det den bevæger sig gennem hastighedsfilteret, den er 0. Så derfor kan vi skrive F, den resulterende kraft er 0. Og så får vi at vide, at B-feltet, som magnetfeltet, inde i det her filter, det er så givet ved den her størrelse, 0, 0 og 0,8, hvor de så alle sammen er målt i Tesla. Så langt så godt. Så skal vi have styr på det første spørgsmål. Det har vi også nok viden til at kunne få styr på nu. Så det skal vi egentlig bare prøve at få fældet ned på et stykke papir. I spørgsmålet skal vi finde ud af, hvad er kraften FB fra magnetfeltet under ionens passage af hastighedsfiltret. Og kraften fra et magnetfelter, den her størrelse FB, kan vi finde ved hjælp af den her formel, der siger, at kraften er proportional med ladningen, eller givet ved ladningen gange med hastighedsvektoren krydset med vektoren, der repræsenterer magnetfeltet i det her punkt. Nu kender vi faktisk alle de her værdier, der er oplyst i opgaven. Det er bare et spørgsmål om at hæve blikket lidt, se lidt højere op på skærmen. Så har vi både hastigheden, vi har ladningen, og vi har magnetfeltet. Så det er et spørgsmål om at sætte alle de her værdier ind, og så får vi et resultat her. Så det er noget af det, der skal udfyldes lidt senere. Vi hiver Matematica frem, og så hjælper os med at løse det. Så langt så godt. Det næste, det er, at vi skal se på, hvad det elektriske felt er inde i filteret. Og for at vi kan bestemme filterets størrelse, så skal vi så også vide, at eller det elektriske felts størrelse inde i filteret, så skal vi vide, at kraften fra det elektriske filter lige præcis skal modsvare kraften fra det magnetiske felt inde i filteret. Men vi kan også vælge at se på det på en lidt anden måde, ud fra det vi kalder Lorentzkraften, som egentlig bare er summen af den elektriske og den magnetiske kraft. Den Lorentzkraften er givet ved følgende formel med Q gange, og så det elektriske felt plus hastigheden af partiklen krydset med det magnetiske felt. Sådan der. Det vi ved, det er, at partiklen kan bevæge sig igennem hastighedsfeltet uden at blive påvirket til noget, eller påvirket af noget, så den resulterende kraft er 0. Det gør, at vi kan omskrive den her formel ret kraftigt. Fordi hvis vi har 0 til at stå herover, så kan vi fjerne Q. Vi ved, at Q ikke er 0, så må
resten, altså det der inde i parentesen, have værdien 0. Så vi kan skrive sådan her. Og det begynder at blive en anelse småt. Det må jeg lige se, om jeg kan gøre noget ved. Og så kan vi så prøve at isolere E i den her formel. Og så får vi, at det elektriske felt så skal være givet ved minus V kryds B. Og så har vi et udtryk for det elektriske felt. Og den størrelse herover, den er faktisk meget let at beregne. Så hvis vi lige prøver at gøre det, så har vi stadigvæk et minus. Og så skal jeg have den her vektor med hastigheden her, som så skal krydses med vektoren af det magnetiske felt. Og det var 0,8 på den sidste plads. Så 0, 0 og 0,8. Og regner vi så de her værdier sammen, så kan vi så se, hvilken værdi, der kommer ud af det. Og det ender med følgende størrelser. På den første plads, der vil E-feltet være 0. På den næste plads, der ender vi med 0,8. Der har vi et 0 her. Vi skal gange med den her 0,8. Og så skal der stå et minus. 0 gange 0. Så det ender i hvert fald med at have værdien 0. På den næste plads, så har vi 0 gange 0. Minus 0,8 gange 500.000. Sådan der. Og på den sidste plads, så har vi 500.000 gange 0, minus 0 gange 0. Så langt så godt. Samler vi alle de her tal sammen, så ender der med at stå, og vi havde også et minus herude foran, så 0, og så har vi et minus gange et minus, så ender vi med at have 400.000 hernede, og så er det 0 til sidst. Og enheden for det elektriske felt, den bliver målt i volt per meter. Så svaret på størrelsen af, hvor stort det elektriske felt skal være i det her hastighedsfilter, er givet ved det her ord. Det var den første opgave. Så sker der noget efter det her. Ups. Prøv lige en gang til. Så efter den her ion har været igennem hastighedsfiltret, så bliver den så udsat for et andet magnetfelt. Og det skal vi lige prøve at se, om vi kan få tegnet ind, så vi har en idé om, hvordan det opfører sig. Og den måde, jeg har tænkt mig at gøre det, det er ved at først tegne et koordinatsystem. Det skulle den gerne kunne finde ud af. Sådan der. Fordi jeg havde valgt den forkerte. Sådan der. Et normalt koordinatsystem med x, y. Og så skal vi så have z-aksen, der kommer ud af papiret. Det vi får at vide i det her koordinatsystem, det er, at vi har en hastighed i den her retning. Og så har vi et magnetfelt, som peger nedad. Det er den størrelse her. 0 i x-retningen, minus 0,32 i y-retningen og 0 i z-retningen. Så b-vektoren peger ned. Og så får vi også at vide, at på et eller andet tidspunkt, så er ionen i det her punkt 0,0,0. Så langt så godt. Så skal jeg så give en præcis beskrivelse af den banekugle, ionen bevæger sig i. Og så skal vi både placere, hvordan er størrelsen, og hvordan er beliggenheden af den her banekugle. Og det prøver vi lige sådan at tage fat i lidt ad gangen. I første omgang, så skal vi have styr på, hvad bliver den elektriske eller den magnetiske kraft på den her ladede partikel. Går den ind i tavlen, eller ind af skærmen, eller ud af skærmen? Og til det formål, så kan vi jo prøve at regne den ud.
Den er givet ved Q gange V krydset med B. Så kan vi starte med at få styr på, hvad er retningen af V krydset med B. Og der er ikke andet at gøre end at gå hen og benytte højrehåndsreglen og få fingrene til at pege retningen af V, og derefter håndfladen ned. Så B står ud af håndfladen, altså håndfladen peger nedad, og så vil tommeltotten på højre hånd pege ind i skærmen, vist ved den her bagende af en pil. Udover det, så skal vi have ganget en negativ ladning på, det vil sige, at vi skifter retningen på kraften, så alt i alt, så kraften er ud af skærmen. Så langt, så godt. Men den her kraft, vi kan lige prøve at tegne det i et lidt andet koordinatsystem end det her over, fordi så bliver det lettere at tegne, hvad der egentlig sker. Hvis vi tager det koordinatsystem, vi havde før, og holder fast i, at x-aksen ligger herud, og så vipper vi koordinatsystemet, så y-aksen nu peger ud af papiret, og det betyder, at z-aksen nu ligger nede i papiret eller skærmen, og peger i den her retning. Så får vi vide, at partiklen starter herop, og så er den udsat for et homogent magnetfelt, vinkelret på dens bevægelse, og det ved vi, at det så leder til en cirkelbevægelse, altså at partiklen vil ligge og køre rundt i en cirkel, der ligger nede i det her xz-plan. Så det ved vi indtil videre. Den måde, vi så mangler at beskrive, hvordan den her cirkelbevægelse foregår, det er ved at se, jamen, hvad er radius på den her, og hvad er centrum for bevægelsen. Så for at undersøge, hvad radius er, så skal vi til at tage fat i noget af det, vi ved omkring cirkelbevægelser, Newtons anden lov, og så størrelsen af den magnetiske kraft. Så fra cirkelbevægelser, der har vi følgende to formler. Vi har, at hastigheden, den bevæger sig med, er lige med r gange vinkelhastigheden, og vi har, at accelerationen er lige med r gange vinkelhastigheden i anden. Hvis vi kombinerer de her to, så kan vi isolere omega i den første, og indsætte det udtryk hernede i den anden, og så kan vi få et udtryk, der hedder, at a, altså accelerationen, er lige med hastigheden i anden, delt med radius. Og den her er praktisk at regne videre med. Så har vi også Newtons anden lov, som giver en sammenhæng mellem kraft, masse og acceleration. Og så har vi magnetisk kraft, som så er givet ved F lige med Q gange V krydset med B. Og det er så på vektorformen. Hvis jeg kun er interesseret i størrelsen af den her, så kan jeg sige, at størrelsen af F, den er lige med F, der er lige med størrelsen af Q, gange med størrelsen af V, gange størrelsen af det elektriske, eller det magnetiske felt. Og det her, det gælder, hvis de to felter er vinkelret på hinanden, altså magnetfeltet er vinkelret på den hastighed, partiklen bevæger sig med. Og så det, vi mangler nu, det er egentlig at kombinere den her formel for størrelsen af den magnetiske kraft med Newtons anden lov. Så kan vi få et udtryk for, hvor stor en acceleration har vi. Det ser ud på følgende måde. Vi har, at accelerationen gange massen skal være lige med størrelsen af Q. Jeg glemmer lige alle de her numeriske tegn. Størrelsen af Q gange V gange B. Og så kan jeg så isolere A herover. Så vi ender med, at A ser ud på den her måde. Sådan der. Og ud fra Newtons anden lov. Ja, det,
der har jeg faktisk brugt Newtons anden lov og den her magnetiske kraft. Det vi så skal sætte det her lige med, det er accelerationen fra en cirkelbevægelse, som kommer heropfra. Så har vi V i anden delt med R. Så nu har vi to forskellige udtryk for accelerationen. Den første herover, den giver accelerationen fra B-feltet, og den anden, det er fra cirkelbevægelse. Og så er det et spørgsmål om at flytte lidt rundt på de her størrelser, og så finder vi en løsning på den. Og det vi gerne vil finde løsning for, det er, så vi når frem til følgende. R bliver flyttet herover, og så skal vi så have Q og B nedenunder, og M og V ovenover. Fordi der er en faktor V på begge sider, det går ud med hinanden, og så ender vi med en enkelt V. Så det vi mangler nu, det er egentlig at få bestemt den her værdi, og så kan vi angive, hvor centret er den her cirkelbevægelse, og at den ligger i det her plan, og så er vi faktisk færdige. Så for at få styr på det, så tager vi lige fat i Mathematica. Så vil vi starte med at få beregnet den størrelse herop, vi manglede fra den første del af opgaven. Og så vil vi så prøve at køre videre bagefter. Så det giver vi os i kast med nu. Først laver jeg lige en erstatningsregel, for at kunne få defineret de forskellige størrelser. Og så er det altid det der med lige at tjekke, at man får tastet det rigtige ind. Godt. Så har jeg de her værdier. Og så for at få styr på de elektriske konstanter, så indsætter jeg dem lige, og så kan jeg se, at ladningen er blevet oversat til den størrelse af den rigtige orden, og tilsvarende med massen. Godt. Det var den ikke specielt glad for. Jeg prøver lige at ændre lidt på den. Ah, det er fordi jeg har tastet. Den skulle ikke være lige med, den skulle erstattes med. Lige for at undgå problemer, så quit kernel og køre det hele en gang til. Det gav bedre mening. Godt. Og så får vi en værdi ud her, som faktisk er løsningen på den første opgave. Så det er noget med værdi på 0. 6,408 gange 10 i minus 14. Og 0. Og det hele skal så måles i newton, fordi det er en kraft. Og så skal vi se, om vi kan komme lidt videre med det her ned. Og der har vi faktisk næsten alle de rigtige værdier herop fra values. Men vi får så at vide, at den er i et andet magnetfelt her. Sådan der. Det skulle stadigvæk sådan cirka være de rigtige ting. Så skal jeg så have indtastet
den nye formel. Og der skulle egentlig kun have størrelsen af hastigheden med. Og størrelsen af det magnetiske felt. Og størrelsen på ladningen. Sådan der. Det får jeg ud her. Hvor at R så bliver fundet til at være 0,599 meter. Godt. Og så er vi faktisk nok til at beskrive den sidste, altså hvordan bevægelsen er. Fordi vi har igen det her x z-plan. Og så har vi et punkt her, der ligger i 0,0 x, y, og så 0,599. Det er koordinater til det her punkt, som er center for bevægelsen, og partiklen vil så bevæge sig i en cirkel rundt omkring dette punkt, indtil den kommer tilbage til start, og så vil den bare fortsætte den her bevægelse. Og så har vi beskrevet, hvordan bevægelsen er i forhold til planet. Lad os lige tjekke med opgaven, at det faktisk var det. Vi har givet en præcis beskrivelse af banekurven, som jorden bevæger sig i, hvor vi har medtaget størrelsen og beliggenheden af banekurven. Så det må være helt den opgave.